så er Mazda kommet med en helt ny model i deres SUV-serie. Lillebror her hedder CX-3. Og sådan en sag kalder man også en crossover, altså en blanding mellem en personbil og en SUV. Og det er en rasende populær biltype i Europa for tiden. Bilen deler platform med Mazda 2, har fået motorer fra Mazda 3 og en masse teknologi fra storebror CX-5. Den er 20 cm længere end Mazda 2 og 10 cm højere, og så har den selvfølgelig fået Mazda-familiens Kudo-design. Vi har sagt det før, og udseende er en smagssag, men spørger du også, så designer Mazda nogle af de flotteste biler de her år. Vi kan lige så godt sige det, som det er. Bilen har også arvet pladsen heromme fra Mazda 2. Jeg sidder med knæene helt op i sædet, og ja, jeg har indstillet sædet, så det passer til mig selv. Så det bliver ikke dit argument for at købe bilen. Men der er lige plads til en sodavand i dørene, og højden er der sådan set fint nok. Og nakkestøtterne de kan lægges helt ned, så de ikke forstyrrer udsynet bagtil. Og der er også noget af en kadangtunnel her, så en længere tur, 3 personer herom, det vil vi nødigt. Bagagerummet er på 287 liter, hvilket er nogenlunde det samme som i Mazda 2. Når man rejser pladen op der, så bliver den der. Det er rigtig fint. Og hernede, der i det højeste udstyrsniveau, der har vi også en subwoofer. Ellers så er der lys, og i det hele taget så er det et meget regulært rum. Og når man lægger sæderne ned, så får vi også en helt plan flade, hvilket gør det nemt at få ting ind og ud. Nå, men lad os lige komme herop og sidde, for det er vist her, det foregår i en Mazda CX-3. Mazda er jo kendt for ikke at lave lange udstyrslister, men at have 3 grundlæggende udstyrsniveauer, man kan vælge mellem, men så er de også forholdsvis rundhåndet. Allerede i det laveste udstyrsniveau er der elruder både for og bag, og startknap og aircondition. I det mellemste udstyrsniveau får man parkeringssensor, regnsensor, lyssensor, man får læder af alle vegne, og så får man ikke mindst den her lækre og meget velplacerede 7-tommer farveskærm. Når bilen holder stille, så kan man trykke på skærmen her direkte og navigere rundt. Der er også en velplaceret fjernbetjening med genvejstaster til blandt andet navigation og musik. Mazda understøtter ikke Apple CarPlay eller Android Auto til din mobiltelefon. Til gengæld har de lavet en menuopbygning, som er nem og logisk at finde rundt i, og så taler den dansk hele vejen igennem. Den inkluderer DAB-radio som standard, og der medfølger Bluetooth og en CD-afspiller. Navigation koster 8.000 kroner, men så omfatter kortet også både Vesteuropa, Østeuropa og Rusland sågar. Der følger 3 års opdateringer af kortene med. Hvis man bevæger sig op i det øverste udstyrsniveau, Optimum, det kunne man faktisk godt have mistænkt mange for at have lyst til i det her segment, så får man en blind spot monitor og en rear cross monitor, der viser, hvis man er ved at bakke ud i nogen. Man får også nøglefri låse- og start-stop-system. Man får head-up display, bakkamera, Bose-anlæg med subwoofer, fuld LED-lygter og nok så interessant, så får man altså en adaptiv fartpilot, og det er en teknologi, som der med brug af en radar selv kan holde afstand til den forankørende bil. Det er voldsomt afhængighedsskabende, når man først har prøvet det. Man indstiller ganske enkelt en ønsket afstand til de forankørende på rattet, og så låser bilen sig fast på den bil, der kører foran. Head-up display er et af de nye sexede udtryk, vi kommer til at vende os til. Det betyder projektioner op på bilens forrude, hvor man kan se bilens fart, navigation eller advarsler uden at fjerne blikket fra vejen. I CX-3 fungerer det med en lille gennemsigtig vippeskærm, hvor man kan følge med i alt muligt. Vi var lidt skeptiske til at begynde med, men man vender sig hurtigt til det i en sådan grad, at man faktisk ikke bruger de almindelige instrumenter ret meget mere. Det havde dog været smart, hvis man kunne gemme personlige indstillinger, så man ikke skulle ligge og kalibrere imellem forskellige chauffører. På motorsiden der går Mazda deres egne veje. De laver ikke små motorer med turbo, som mange af konkurrenterne gør. Til gengæld så forfiner de på de store motorer og laver høj kompression. Benzinmotoren er på 2,0 liter og går 16-17 km på literen, hvilket er godkendt i den her type bil. Dieselmotoren er på 1,5 liter og går op til 25 km på literen. Det store drejningsmoment fra 2 liters motoren giver et behageligt træk allerede fra lave omdrejninger, som man kender det fra dieselbiler. Vælger du bilen med firehjulstræk, så får du 150 hestekræfter mod de 120 i den normale udgave. Vi har prøvet begge udgaver, og der er ikke den store forskel at mærke. Og hvis du ikke kører meget i mudder eller sand, ja, men altså, så kan du måske spare pengene og nøjes med forhjulstræksudgaven. Undervognen føles moderne, man mærker ikke små ujævnheder i vejen, og samtidig så står man rimelig godt fast, når man har brug for det. Men man kan godt mærke højden på bilen i forhold til Mazdas normale personbiler. Udsynet skråt bagud er ikke imponerende på grund af en ret lille bagrude,
Men der er sat en lille ekstra rude i den bagerste stolpe, det hjælper lidt på det. Gearet er eksemplarisk, som vi kender det fra Mazda. Det er nogle korte, præcise skift, og de er dimensioneret rigtig godt i intervallerne, så man først skal bruge de højeste gear uden for byen. Der er desværre lidt støj i kabinen her på motorvejen, men det ligger på nogenlunde niveau med konkurrenterne i prisklassen. Man skal nok op i mærker som BMW eller Audi for at få en mere stille kabine. CX-3 er en fed bil til livsnyderen, der går op i teknik, design og køreglæde. Men bilen er ikke specielt rummelig eller praktisk i forhold til en egentlig SUV eller stationcar. Og pladsen på bagsædet er ikke imponerende. Til gengæld så er den super flot, hvis du spørger os, og den kører rigtig godt. Så har den masser af teknologi, som der rent faktisk fungerer. Og prisen er yderst rimelig, hvis du sammenligner med alle de krydser, du skulle sætte hos konkurrenterne for at få noget tilsvarende. 3 års garanti, ja, det er bedre end hos de europæiske konkurrenter, som stadigvæk kun giver 2 år, men knap så godt som hos Hyundai og Kia fra Sydkorea, der giver 5 og 7 års garanti. Husk altid at prøve flere biler, inden du beslutter dig. Her på kanalen kan du blandt andet se anmeldelser af Renault Captur, Honda HR-V og Dacia Duster.